Come on, dude. Jeg ved godt, hvorfor han er Hulk. Wanna fight me, bruh? See ya, bruh. Rip. Jo Hanks was here. Skader, men fishing rod. Nej, den stunner den bare, sådan jeg kan ikke gøre noget. Du har en charm på. Nej. Det er bare unbreaking. Er det unbreaking? Ja, og gud, hvorfor hopper jeg hernede? Oh my god, nu skal nu væk. så rører jeg ned igen. Nu væk. Tag æskekittet, hvis du kan gå ud og bruge rotten. Det kan jeg. Så kan du også flække folk ud. Hej. Det er Johans. Johans, han er blevet genoplivet. Okay. Den er mega skrald. Æske er meget bedre. Oh godness. Lige meget. I think it's glitchy. Jeg tror du skal fjerne det der. Eller så glitchy fitchy. Og fuck, jeg glitchy fitchy, mand. Hvad er det, der sker? Det er mig. Nej, brune, jeg døde bare automatisk. Det gjorde dyrt. Prøv lige at give mig en chance. Hej, Johans. Johans was here. Okay. Tristen. Han er dragon. Okay, det er dumt, jeg hopper ud efter ham, så. Jeg gider ikke at dø i lava. Nå, okay, det gjorde jeg så. Nej! Oh, be like, fuck it. I wanna be like... Stop! Okay, du har gjort noget dumt. Så er det heldigt, at jeg kan så meget. Jeg er så god til Minecraft, at jeg kan kravle op ad en ladder. Okay, ham der, han er bedre end mig. Han falder ned, når han går der. Come on, you wanna fight, bruh? Det var han ikke snart. Hvor er du? Han har en fordel. Ja, men jeg har så også en fordel. Hvorfor har du ikke købt dragon? Jamen, jeg har sparet op til det. Ud i lava. Oh my freaking godness, mand. Oh my. Ja, selvfølgelig skal der også komme en til. Det er der. Kom ind! Dig. Please. Gå nu. Se, det er det der er godt ved Dragon, men det er fandme også det der er provokerende ved Dragon. Gå væk, S. Louis. The black guy. Lol. Gå nu væk, Tristan, ja, eller hvad fuck du hedder. God. Får man egentlig penge af at skubbe folk i lava? Jo, det gør man. Hej, jeg er Louise. Pretty. Sådan. Okay. Jeg fik en, men jeg blev også snakket. Det her, det bliver sjovt. Nej, jeg skal ned.
Så du ham der? Ja. Der var lige en, der blev pro. Jeg skal ikke... Jeg hader ham der dragon der, han er mega klam. Er der ikke et godt kid? Næste gang, jeg tager assassin. Jeg tager assassin. Det har jeg kid. Prøv at flyve. Ej, jeg gider ikke. Sis. Og hvis I tror, det er hack, så er det okay. Det er noget, der... Ej, for helvede. Bogen, det er hack. Hackerbogen. I stedet for junglebogen, så er det blevet... Årh, kom nu væk. Flyv! Nu er det mig! Yes, godt, Slayer. Det er mega godt, du tog Slayer. Creeper farts. Der er nogen, der ringer. Oh my god, det er med en Agaryu-klan. Au. Stop. Nu skal jeg ikke. La. Why? Så skal jeg lige have en ekstra chance. Nej, ja. Okay, hav. Na. Jeg ved godt, hvad det er. Det er det også. Og det var en eller anden TVT. Vi vil se, om jeg kan ramme lavet. Tæt på. Er vi enige om det? Det var to blocks væk. Dig, guys. Flot. Flot, du kan se lille. Du kan også være i lave uden at brænde det, hvis man er flot. Godt, det skal. Men du kan ikke holde til min jitter. Det kan du heller ikke. Gå nu væk. Ej, har du tænkt dig at stille op på os, fan? Det er ligesom mig. Det er en dag, jeg kender. Han er fra Freakyville Creative. Næste gang du dør, så skal vi så slutte videoen. Så skal vi slutte videoen. Ja. Okay. Så skal jeg bare dø. Ja, der er overhovedet ikke. Smuk syn. Kommer der nogen? Goodness! Nej, don't die, don't die! No! Yes! Nej!
Nej. Nej. Nu er det tiden til pege. Og du mener, at jeg falder ned. Det er egentlig lidt åndssvagt, Pyro ikke har fire resistance. Ja, det var tydeligt. Au! Lave! Åh, nej. Jeg tror, vi vil tage at slutte videoen. Kan ikke bare tage det. Ej, det tager du ikke. Så smid! Okay. Husk at subscribe og like. Oops, like alle mine videoer. Så det var alle mine videoer for i dag.